Lars, en update på gårsdagens strabasser. Vi er lidt ramt i dag, ikke? Men Birke, han er kommet første mars. Så vi kan ikke rigtig tillade os ikke at give den max gas. Så hvad? Lars, vi har ramt byen. Hvad nu? Vi har ramt den forkerte bar. Den tager jeg lidt på min kappe, for vi sidder her blandt det hele danske. Det var ikke. Det er ikke op til dag, men altså, nu drikker vi lige ned, og så... Så hvad sker der nu? Hvad skal der ske? Vi snart ud og knæppe nogle gamer. Lars, hvad er status? Status er, at vi var nede på Honeys, og det var fucking nice. Men der var nogle sure kællinger. Og Pivert, han gik hen og... Jeg ved ikke, hvad han fik af hende. Men altså, han har været væk i over en time nu, så han har sgu nok gået over knæppen. Hvad med de andre? Burks, han er gone. Han er gone. Og Fleming, han var en bøsse og tog hjem sådan klokken halv 1 eller et eller andet. Så vi er 2 mand over i byen? Vi er 2 mand i byen, og vi står her på fucking Burger King og snakker om at tage hjem. Det er faktisk ret... det er ret sørgeligt, hvis jeg skal være helt ærlig. Hvordan står det til med fangsten? Jeg skal over og knippe... Har mistet en? Hente en lysbrød. Yes. Hvad hedder hun? Det skal jeg finde ud af. Nå Lars, Chris er gået op på værelset. Hvad siger du? Så er Chris op på værelset. Det er godt på værelset her. Hvad laver han deroppe? Altså han ville op og lave sin telefon op. Og forestille mig, at han sidder og onanerer et eller andet sted. Han kender ikke nogen, som jeg kan have så nogle samtaler om morgenen med, som ham. Og hvor vi sidder og deler, og når jeg har lige hentet den her, og det skal lige... Det er helt fantastisk.